Hej Mathilde. Tak for din mail. Du skriver, at du har en 5 år gammel huskat, som er begyndt at hoste meget og sove meget. Og du har egentlig været ved dyrlægen for 2 måneder siden og fået sådan det almindelige sundhedstjek, og der var der ikke noget galt. Og så spørger du selvfølgelig, hvad det der hoste det kan være, og hvad du skal gøre ved det. Og det mest sandsynlige er egentlig, at din kat er blevet forkølet. Fordi det kan katten nemlig også blive, ligesom at vi andre kan. Så kan de få en virusinfektion i halsen, og nogle gange i næsen, og nogle gange i øjnene, og nogle gange alle 3 steder. Og det kan sagtens give noget hoste, og det kan også få en kat til at miste stemmen. Så det er der ikke noget usædvanligt i. Det kan også sagtens forekomme, selvom at din kat er blevet tjekket hos dyrlægen og har fået et almindeligt sundhedstjek, fordi det er sådan noget, der smitter, og det kan komme ind af vinduet, og vi kan selv bringe det ind på tøj og sko og indkøbsposer og den slags. Så det kan også komme ind og smitte til indendørskatte. Du skriver ikke, om din kat går ud og inde, eller om den kun er inde, men det er egentlig princippet underordnet, fordi forkølelse kan godt smitte til både inden- og udendørskatte. Det, at din kat sover meget, kan måske være et udtryk for, at den har feber. Der er ikke så mange andre måder at finde ud af det på, end at få et termometer i rumpen på den. Men det kan godt være en lidt en svær øvelse, men det vil formentlig være en ting, din dyrlæge vil gøre et forsøg på, for at finde ud af, om det, at din kat sover meget, skyldes feberen. Hvis din kat er energiforladt af en anden årsag, som måske har en anden sammenhæng med sygdom, så kan det også være et hint til, hvorfor at din kat er begyndt at hoste. Men det er ikke usædvanligt, at feber og hoste de følges ad, så altså det er det mest oplagte, selvom at der er andre ting, andre muligheder. En anden ting, som vi ser faktisk ikke så sjældent, det er, at katte kan få noget, der hedder lungeorm. Det er ikke det samme som den hjertelungeorm, man snakker om hos hunde, og den har ikke et lige så alvorligt og akut forløb som hos hunde. Den er mere sådan stilfærdig og kan ligge og gemme sig i meget lang tid faktisk, uden at give de helt store symptomer. Og så pludselig begynder det at genere og kilde og irritere, og så giver det noget, sådan noget tør, rygeragtig hoste hos kattene. Den slags kan man se i en afføringsprøve. Der skal en speciel, det der hedder en Bermann-test til, og man skal have 3 afføringsprøver fra 3 dage træk for at kunne fange den. Men det er en ting, mange dyrlæger vil tage også. Den slags er kun relevant for katte, der går ude. Så kan din kat også i princippet have fået noget, der minder om bronkitis eller astmasymptomer. Og det kan være ting, støv i luften, det kan være cigaretrøg, som er en af de mere almindelige årsager til, at katte hoster. Og så kan det være støv, husstøvmider, skimmelsvamp og pollen i luften, som også kommer ind ad vinduet. Den slags kan godt tage noget af energien og kan gøre din kat sløv, mens den allergiske reaktion står på, men er ikke noget, der sådan vil holde din kat sløv i længere tid. Så det er i hvert fald sådan den tredje kategori af mulige sygdomme. De her ting, det er noget, din dyrlæge kan hjælpe dig med at finde ud af. Især når din kat sådan har mistet humøret, så vil jeg gøre lidt ekstra ud af at få den undersøgt og måske få afklaret, om det har noget med feber at gøre eller ej. Og har din kat feber, så kan vi i mange tilfælde hjælpe dem til at få det bedre hurtigere. Sørge for, at de får lidt at spise og lindre det lidt, mens de bekæmper, hvad der nu ellers måtte være. Og er der lungeorm, så skal der noget medicin til at bekæmpe det. Og astma, det kan også dæmpes og hjælpe, og man kan hjælpe katten faktisk temmelig meget med medicin der også. Og det er igen noget, du skal have fat i din dyrlæge om. Så kort sagt, så vil jeg anbefale dig at tage kontakt til din dyrlæge, og alene baseret på, at din kat har lavt humør og sover meget.